lang bold op. Og en lang bold tilbage. Persson, nye Horsens-træner, har gjort det udmærket. Andersen med en fin bold. Som sagt, det er to hold, der har haft en noget blandet sæsonstart. Det har været lidt af det hele. De har fået lov til at tabe og spille uafgjort og vinde nogle kampe, men de lader til begge to at være på vej ind i en positiv stime. Så lad os se, hvem der får lov til at sætte sig på spillet i dag. Det er to hold, der i hvert fald har været oppe og dufte til Superligaen for ikke så lang tid siden. Hobro i sidste sæson. Hobro for få år siden. Så det er jo også klubber, der skal have de her point, når det er tæt og jævnbyrdigt. Og det er svært at pege på en klar favorit i dagens opgør. Men lige nu er det Horsens, der byder sig til. Milson. Milson, der i dag ligger inde på den centrale midtbane. Spiller, der kommer fra Sporting Lisbons akademi. Tog siden en lille tur til Spanien, og det er flotte kombinationer. Lad os se, om der kan komme noget. Det er lige før, at Heiselberg kan blive fundet ind i midten, den lange nier. Men Santos, der er 23 år nu, og kom fra Real Avilar her i sommer. Marinus Larsen. Kort version af Jørgens Bakker. Det kan blive rigtig farligt der. Men der er simpelthen for mange Hobro-spillere, til at han kan få den igennem. Men Horsens viser tænder tidligt på kampen. Og han får simpelthen lov til at vinde der. Det er ikke godt, hvis de kan få så meget tid i boksen. I Hobros boks, og så skal de da lige sørge for at snakke sammen her, og det løser de rigtig fint. Matthijs Delac, der er en rutineret herre dernede i Horsens kassen. Base. Fin bold. Som samler op. Det er en lækker aflevering op til Marinus Larsen. Han kan næsten få den tilbage, og han falder faktisk i en bande efterfølgende. Det så lidt sjovt ud. Nå, men Horsens erobrer igen. De presser altså på nu. De står langt tilbage. Hobro helt inde i eget felt. De er presset i bunden. Det er lige lidt for langt til Laura Schellerup. Schellerup, der er også der spiller med en selvtillid for tiden. Det kunne man se i sidste kamp, hvor han forsøgte sig på et saksespark, og nu kommer, det kan være, han kan forsøge sig igen. Ikke helt at de ikke helt enige om, hvor den skal hen, men
Han er en lang dreng. Hobros nier derop. 1,94 centimeter. Det er mange centimeter at vende i luften. Det kan være, at Horsens kan finde på noget her. Ikke rigtigt. Jubi, der vi lige havde et billede her, der også er nytilkommen. En af de nye svenskere, der kom til sammen med Persson. Fint taget ned her. Altså til det Horsens, der kom bedst ud af starthullerne her de første 6 minutter. Det er selvfølgelig tidligt, og meget kan ske nu, men Hobro har stået meget defensivt. Det er tidligt i kampen at begynde på det. Og der kommer en befrier her. Stanisic. Forsøger med bolden op i frimærket, og den ligger sgu meget fint faktisk. Jubi med en god første berøring. Fint erobret her. Det kan være, at Horsens kan komme til et angreb. Larsen får simpelthen lige et træk for langt der, men de bider fra sig igen og igen. Horsens, de bliver ved. De får sig et hjørnespark her. Marinus Larsen, vi ser billedet her, han har været livlig. Veloplagt. To hænder i vejret. Lad os se, hvilken variant det så bliver. Det er bagerste, og de har Heiselberg her, inden han er en stor dreng, der godt kan pande sådan en ind. Det bliver en Horsens pande, der kommer bord. Det bliver et langt skud. Den ryger lige forbi, og det er et glimrende træf, at Jakob Ankersen får på bolden her. Den mangler godt nok ikke meget. Får vi lige lov til at se den igen her. Han rammer den perfekt, men den kryber lige 10-15 cm til venstre for målet, og de mister bolden i opspillet her igen, Hobro. Det kan blive et indlæg for Horsens her. Den ligger fint tilbage til stolpe. Jakob Buus kan ikke helt komme til den, men det drypper lidt. Det drypper meget med hjørnespark. Det havler næsten med hjørnespark, faktisk. Eller jeg tror, der har været 3. Jeg ved ikke, om man kan kalde det, at det regner med hjørnespark, når der kun har været 3. Men de har været der på meget kort tid i hvert fald. Og de får i hvert fald lov til at forsøge sig igen. De er ikke ufarlige her. De har rigtig mange store drenge, der ligger derinde. Det bliver kort. Den kunne faktisk have været rigtig farlig. Den får lov til at droppe ned i feltet her. Ankersen søger, og så kan Hobro komme på angreb. Men ikke Roth. Bryder den flot.
Horsens er et hold, der indtil videre i sæsonen har stået rigtig godt defensivt. De sidste 2 kampe, der har de leveret clean sheets. Og det har også resulteret i, og nu skal vi lige se her, Horsens, der kommer til et angreb. Det resulterede også i, at Matthijs Dellards kom på runden 12 i sidste runde. Og spillede rigtig flot imod B93. De kunne ikke få bolden ind i 0-0-kampen, men defensivt, der stod det. Og nu skal vi lige se her, Matthijs Dellards med en. Han er godt nok tæt på at begå en stor fejl her. Der mangler ikke meget, før at Brajanac kan komme ind og vælte ham. Får vi den lige igen her. Der er simpelthen for langt ind til feltet. Han miskalkulerer simpelthen. Det kunne have endt galt, og lige efter jeg snakkede om Horsens solid defensiv, så ser vi det her. Men godt at se, at Hobro også er i live og ikke bare stiller sig ned. De har flere forsøg nu på at bide fra sig på kontraangrebene. Det er godt at se. Flot vending her. Han er helt fri derude. Hobro kan få åbnet kampen her. Nej, der var der. Han har helt frit mål. Laura Schellerup. Nej, det er Frederik Mortensen, der simpelthen sender den lige til højre for målet, og man kan se her, han er godt nok presset, men den skal simpelthen ind. Og han må være ærgerlig. Og han havde faktisk muligheden her for at score mod sin gamle klub. Han var i Horsens fra 2018-19-sæsonen. Fik kun en enkelt kamp, så må ikke, at han godt kunne have brugt lidt oprejsning mod det hold, der ikke troede på ham. Men så er vi da i gang. Der har været store chancer i begge ender. Og som jeg sagde i optakten, det er 2 hold, der har det tradition for at score mål, når de mødes. Vi har ikke garantere noget, men det lugter der af det, tænker jeg. Får lov til at forsøge igen. Vilas Rasmussen. Fint drev på bolden. Brajanac kan forvente her, hvis han kunne have blevet ramt der, så kunne det have været en det er tætning helt inden for lovens rammer. Jeg tror ikke Stanisic lige var forberedt på den. Men de har altså bolden endnu, Horsens, så de kommer til angreb her. Ankersen med lækker teknik. Er den nytilkommende Jakob Ankersen lige bag om støttebenet. Whoops, så er Frederik Mortensen væk og er nødt til at begå et frispark. Det er godt at se, at han kan endnu. Altså højt der Horsens. Det er lige før, at den befrier der, den havde kostet dyrt. Og i forhold til bolden her, Horsens. Kæmper dernede Mads Freundlich med nummer 33 her.
selvom han ligger ned. Det er godt at se noget vildskab, og de har jo også haft masser af pause og tid til at glæde sig til at komme tilbage til Nordic Bet Ligaen, så det er fuldt forståeligt at se, at de giver sig. Det var, nej, han falder i sig selv. Det var et kæmpe boldtab, og Ankersen han snubler simpelthen over sin egen fødder her. Og det må ærge ham. De sover simpelthen dernede i Hobro. Mulighed for at gøre skaden god igen. Mortensen med det er en skidt pasning. Frederik Mortensen, han har haft et par ærgerlige dueller nu her efter sin store afbrænder for et par minutter siden. Må være lidt rystet, men det skal han altså have rystet af sig meget hurtigt, fordi han ligger derinde i midten i styrrummet og skal være med til at styre spillet. Vilas Rasmussen på venstre kanten, og han får den igen her. Han har mulighed for næsten at komme til en afslutning, men første berøringen svigter ham. Her vil Jakob Kopperød lige have et par ord med før omtalte Frederik Mortensen. Det er den her situation. Det er et klassisk professionelt frispark. Riese. Ja, han har fart på, den 30-årige. Han er ikke helt så langsom som... det er en dum boldtab her fra Horsens. Men de får lov til at fortsætte. Der er ikke frispark. Nu har de altså begge to haft fuldstændig uprovokeret boldtab nede i bagkæden. Der er lidt ferierester i kroppen efter den her landsholdspause, og lad os se, om Horsens kan komme sådan noget her. Ankersen sidder fint på bolden. Lægger den ud til Milton Santos. Så lov til at bare spille den rundt her, Horsens, så der kommer indlægget til Heiselberg. Det er Jubi med en lækker chipbold ind. Horsens kan gøre det til 1-0 her, men de får simpelthen ikke lige afslutningen på. Det er lækre detaljer her. Flot bold af Jubi. Og så er det Marinus Larsen, der
der har virket ganske livlig og veloplagt. Ja, den rammer lige hans knæ der. Det er hvad der sker. Men det skal de simpelthen gøre bedre der, Hobro. De mister bolden alt for hurtigt, når de har bolden. Det kan godt være efter dem, men de begår simpelthen for mange fejl. For mange børnefejl her de første 21 minutter. Det har ikke været godt nok. Og de har de er heldigvis ikke blevet straffet på det endnu. Ser vi lige Ankersen og Mortensen i en duel her. Mortensen han har godt nok været involveret i meget, og det samme kan egentlig siges om Ankersen. Det kan være, at det er to kamphaner, vi skal holde lidt øje med resten af kampen. Freundlich. Han er faktisk ikke så venlig, som navnet antyder. Han har fået 3 gule kort i blot 8 kamp, så han er ikke så venlig hos dommerne, lader det til. Men en spiller, der kommer fra eget akademi, og han er kun 20 år og spiller fast, så en spiller, man virkelig tror på her i Hobro. Vi skal lige se. Oliver Klippen kan komme til indlæg her, det kan han. Men den der klirrede fint af Zain Alachi. Også spillet en rigtig fin kamp mod B93. Men lige for at gøre Freundlich færdig, han scorede på straffespark i sidste kamp og kom på rundens hold. Så en spiller, der gør det godt, og jeg ser vi på Hobro-fansene, der er fyldt 2 spillerbusser, 2 fanbusser, med Hobro-fans herop til Hobro. Og de håber på, at Hobro ikke kan gøre noget ved deres hold her. Det kan de ikke i den her omgang i hvert fald. Men det er dejligt at se, at man stadigvæk kan fastholde en fankultur en sund fankultur i Horsens, når de ellers er rykket ned. Det er dejligt at se, at de opsving, der har været af fans i Superliga-klubberne, også kan mærkes her i Nordic Bet Ligaen. Stanisic. Det lader altså til, det er Jakob Ankersen, der er katalysator for mange af de her angreb. Den kommer forbi ham, hver gang de prøver at bygge noget op. Horsens. Det er ret tydeligt at se.
at det er den vej, de forsøger at gå. Det er jo fuldt ud forståeligt. Det er jo en mand, der har haft en virkelig flot karriere i dansk fodbold. Har været flere steder. Kom senest fra Randers. Og han har gjort det rigtig fint her i sin første 8 kampe, hvor han har formået at score 2 mål, så det må da være tilfredsstillende for ham. Santos får frispark. De forsøger i hvert fald at bryde nogle kæder her på Bro, men de mangler bare lige at blive retvendt, og det er farligt spil her af Frederik Dietz, men han lykkedes nu meget godt med det. Det virker til at være overmatchet ind på midten hjemmeholdet. Flotte detaljer af Ankersen. Dårlig aflevering godt nok. Og det er de her afleveringer, vi bliver ved med at se, at den er op på midten, og så kan han ikke rigtig finde noget at vende tilbage her. Der mangler noget inde i nogle løb ned i banen. Og modtaget, når han står også og kalder dem ned her freundligt. Hvor er I henne? Vi kan ikke finde jer, og de får nok ikke noget ud af at lægge en lang bold op, som her, fordi det er altså nogle store drenge, de har nede i bagkæden i Horsens. Stanisic, han er 1,95, og Laci og Reze, det er heller ikke nogle små drenge, så de skal finde på noget nyt i Hobro-lejren, hvis de vil bryde den her stærke Horsens defensiv. Skal jeg heller ikke tale Hobro for meget ned. Der står stadigvæk 0-0, og de har haft en kæmpe chance faktisk, så nok kampens største, så det er da slet ikke fordi de er på vej til at tabe. Og den har lige været ude. Igor kan ikke lige få den under kontrol, også af ny spiller. Blot 21 år, og faktisk et spændende nyt bekendtskab her i Danmark. Spiller der er store forventninger til. Og ganske fleksibel. Han fungerer på hele venstre siden, og kan også godt til nødspil inde i den centrale midt. Det er rigtig fint løst der over Bro. Sådan. Det er det, de har manglet. Hurtige kombinationer. Dejlig fodbold. Og det er en rigtig fin bold herop til Laura Schellerup. Klitten med en fin løsning til Vilas Rasmussen, men han slipper godt fra det med et frispark. Det lignede ellers, at det var en blikgyde. Men
gode ting fra Hobro her. Det har kampen haft brug for, at de også byder ind med lidt mere hurtigt spil og mod i aktionerne. De har bragt deres store dreng op i boksen nu. Og der er også angriber Laura Schellerup. Hvad han kan finde på noget igen. Det var den sidste gang. Og det bliver en alternativ situation. Og det er en stor chance, der bliver rettet af til et hjørnespark. Det er Vilas Rasmussen her, der tager Horsens på sengen. Og man kan lige se, det er et Horsens knæ, der lige kommer i vejen. De har mulighed for at prøve noget igen på venstre siden. Det er et klart frispark her af et Milton Santos. Det kommer simpelthen for sent. Men ja, dupperne er helt plantet mod, eller sigtet mod jorden, så der er ikke mere i den. Det bliver Lukas Klitten med venstrebenet måske, der skal tage den. Det er det. Kan finde nogen derinde. Han kan finde Matthijs Delac i hvert fald. Men et lille momentum for hjemmeholdet her. Delac sætter Ankersen op i frimærket, og der bliver simpelthen bare skubbet ned. Freundlich. Ja, det gider han simpelthen ikke. Han er liggende foran sin bold. Væk med det. Så kan man også lige trække den lidt længere frem. Det er da smart. Ja, hvorfor ikke? Ja, 4 dommer her. Jakob Carlsen også tæt på, og det er en kæmpe chance faktisk til Hobro her. Men han vælger hen med ryggen til mål. Jakob Ankersen. Og jeg mener selvfølgelig en kæmpe chance til Horsens. Flot erobret her af et Milton, og det kommer han rigtig godt ud af. Det kan blive et farligt angreb. Han forsøger så langt ud fra, men der skal noget mere til. Det kan godt være, den står 0-0, men der har der været masser af energi og power i begge ender. Endnu en mislykket clearing fra Hobro. Dem har der simpelthen været for mange af. Ja, der bliver skubbet her af det Jakob Buus. Tidligere OB-spiller, der simpelthen blev meget for let af fynboerne. Nu til Horsens og gør det glimrende og bliver solgt for et kæmpe beløb. 13 millioner til Beveren i Belgien. Der står han ikke igennem og kommer tilbage sæsonen efter. Og finde her i dag. 26 år er han. Højre vingbak. Bajanic, der står godt
fast. Godt sideskift derovre til Klitten. Oliver Klitten. Mens så ligger der en Hobro-spiller ned. Så til at komme på benene igen. Det er Laura Schellerup. Der ligger en helt fri herinde. Brian Hatch. De sværmer i feltet nu, Hobro. Det løser Alachi fint. En bold at løbe på her for Horsens, men intet problem for hjemmeholdet. Fine kombinationer her, Hobro. Det bliver så godt nok brudt her, men de begynder at kunne finde hinanden lidt bedre i opspillet. Ikke en kæmpe forbedring, men det er en forbedring fra starten, hvor de slet ikke kunne komme ud af eget felt. Altså, der er god herinde, Edmilson Santos. Han har fået det til at se lejende lidt ud. Lidt med fine ting her ellers. Og han får et indkast ud af det her. Optimistisk drev fra Klitten-tvillingen. Ja, sådan. Det er gode ting her af Hobro. Og der mister han simpelthen fodfæstet. Klitten. Men de har vist nu, at de godt kan. De skal bare kunne komme lidt længere op. Men det er en Horsens defensiv, der er utrolig velstruktureret under Joachim Persson. Det har han klaret godt. Fået noget svensk disciplin ind i sine bagtropper. Han har også en mand som Søren Ræse dernede, så er det meget taknemmeligt at være træner. Han er en virkelig dygtig spiller, Søren Ræse, 20-årig her. Har været i udlandet og spillet masser af Superliga-kampe. Og havde en formidabel kamp sidst ude mod B93, så det er en god signing fra Haugesund, de har gjort sig her. En spiller, som sagtens kunne have begået sig i Superligaen, hvis det skulle have været. Det kunne ham her også for den sags skyld. Han har også begået sig flere sæsoner i Superligaen. Og her kommer Horsens. Hvis han kan komme til afslutning her, så kan det blive rigtig farlig. Den får lige en Horsens-fod på. Det ligner Lukas Klitten, der lige får den prikket ud.
på Superligaens øje. Med en sejr i dag, så kan Hobro også komme på en foreløbig andenplads, alt efter andre resultater i hvert fald. De har kun 3 point op til andenpladsen. Skal vi se Horsens angreb her. Det kan være, at de kan forpurre de muligheder for Hobro. Det bliver langt skud, og den rører lige over mål her. Fint forsøg af midterforsvaren Alaji her. Måske ikke den helt rigtige mand, der skal forsøge sig på det, men han rammer den meget flot. Trods alt. Og hvis vi også lige skal vende Horsens plads i tabellen, så kan de ligger på en 7. plads lige nu og har 3 point op til top 6, så det er utrolig vigtigt, at de får hæftet sig på den her top 6 og kan etablere sig deroppe, så de det er lækre ting. Men den bliver næsten clearet af Hobro-defensiven. Det kan være, at de kan forsøge sig igen. Den ryger ind i en ingenmandsland. Men det er vigtigt, at Horsens får hæftet sig på det her top 6-spil, så de ikke ender i det kedelige nedrykningsspil. Det vil være en unødig risiko at løbe. I hvert fald. Det er også en klub, der ser sig selv som kandidater til Superligaen i hvert fald. Det kan blive rigtig farligt. Lars Schellerup bliver taklet formidabelt af Oliver Stanisic. Det går hårdt til hinanden her. Og var han kommet fri der af Stanisic, så havde han altså været fri mod mål. Schellerup her. Scoret for den her sæson. Han scorede mod Næstved i deres 3-2 sejr. Det var et mål i 94. minut til 3-2, så han blev matchwinner, og må ikke der er lidt af den selvtillid, han tankede der tilbage i ham. Det kan være, han kan gøre noget her på et langt indkast. Formidabelt vendt her af Hobro. Kan de få etableret noget angrebsspil her? Det kan de. Klitten med lækre detaljer. Det er ren samba-bold fra Hobro. Lækre detaljer. Man skulle næsten tro, det var Superligaen og ikke Nordic Bet, det her. Det var simpelthen en formidabel chance her, Hobro. Det var flere spillere, der lige fandt en synergi sammen der. Men de mangler jo stadigvæk et slutprodukt på det. Så kan det være nok så flot på midten af Horsens banehalvdel. Kommer indlægget herind til Bajanic. Her, der havde den største chance her i første halvleg, hvor vi får rundet den af. Og den står altså 0-0 ved pausen. En god omgang, 45 minutters fodbold. Vi starter her i hvert fald. Det er Hobro, der i dag gult får lov til at give bolden op.
det skulle jeg måske have sagt noget tidligere. Jeg håber ikke, der er nogen, der har gået og siddet og troet, at det var Horsens, der spillede gul. Det plejer de jo at gøre. De er i dag i en afart af grå i hvert fald. Så det er den grå farve, vi er ude i. Og apropos spillertøj, så spiller hjemmeholdet Hobro i dag i en lidt speciel trøje. Det er i dag Veteran Match Day. Og det er noget, som alle klubberne, samtlige klubber i Nordic Bet og Superliga fejrer eller hylder veteranerne på deres hjemmekampe med et logo på trøjen og klapsalver før kampen til de veteraner, der har kæmpet for Danmark i udlandet. Og her kommer Horsens til angreb. Det kan være, at de kan begejstre nogle af de veteraner, der er samlet på lægterne i dag. Dagens anledning og kampbolden er også speciel, og faktisk så kan du købe de her Hobro-trøjer på auktion på Matchworn Shirts. Der kommer pengene går selvfølgelig ubeskåret til soldaterprojektsarbejde med idrætstilbud til danske skadede krigsveteraner. Så et ganske flot tilbud til Svend, der har givet meget. Den har ikke været ude her. Det er Hobro, der kommer til angreb, og det kan blive det kunne næsten blive rigtig farligt, og de appellerer for der er ikke store appeller. Det var i hvert fald tæt på at kunne blive til en forseelse på kanten af feltet af Jesper Bøge her. Men han kommer ganske voldsomt ind i duellen her, Bøge, men han rammer ikke Jakob Buus. Og Horsens kommer igen her. De kommer livligt fra start. Så fra den anden side, det lykkes ikke helt. Rigtig fint robret her med Hobro. Det er ikke det Horsens hold, man engang kendte med lange bolde og lange indkast og indlæg konstant. De forsøger mere at spille bolden nu til dags. Så hvis man ikke lige har set dem i et par år, så er man måske lidt overrasket af store appeller for et frispark til et Milson. Det bliver en advarsel. Til Frederik Dietz, midterforsvaren. Han er blot 19 år. Det skulle man ikke tro med en bygning. Han ligner og spiller ikke mindst som en mand i hans bedste alder. Han var alt overskyggende i forsvaret sidst mod B93, som faktisk resten af defensiven. Så en rigtig spændende spiller, der garanteret har en rigtig fin fodboldfremtid foran sig. Marinus Larsen havde en rigtig fin, livlig første halvleg, for lov til at slå indlægget ind i boksen. Så man kan lykkes med den. Der er god skru på her, men ikke noget problem for Jonathan Fischer at samle den op. Rasmussen her holder fint i bolden, og det er et klart frispark her af Søren Ræse. Han trækker en rutineret nødbremser, og de sætter den hurtigt i gang med Hobro her. Det får de ikke lov til. Det kunne ellers have været noget så sikkert som et mål til Hobro. Muammar Brajanac var ikke helt tilfreds med, at han ikke får lov til bare at prikke den ind. Men de får i hvert fald lov til at forsøge igen med et frispark her.
Freundlich står over for bolden. Hvor solen er gået ned, er blevet lidt kølere. Det kan være, at de kan give noget at varme fansene på. Det kan de ikke. Det kunne de overhovedet ikke. Det bliver utrolig nemt for Delac at bare pille det ned fra luften. Fint løst der. Hobro får faktisk brudt de her kæder, som de ikke rigtig lykkes med at få brudt i første halvleg. Får så godt nok i stå, men de får skubbet spillet op nu. Og de får en lækker aflevering ind her. Det kan være, at de kan få den ind i boksen, så de kan komme til en afslutning. God løsning her. Hobro kommer ind her. Men indlægget bliver slugt af Horsens. Det kan være en kæmpe chance her til Horsens. Heiselberg kan ikke komme fri. Det er rigtig fint løst. Jesper Bøge. Ja, det er glimrende forsvarsspil. Godt boldøje, godt læst af Jesper Bøge, som er meget rutineret her på det her Hobro-mandskab. Har været siden 13-14-sæsonen og været med hele vejen fra før det blev sjovt, og da det var sjovt at være i Hobro, og nu hvor de er fine berøring her i Hobro. Kommer indlægget. Det kan være, den kan ryge ind her. Det kan den ikke helt. Man kan heller ikke nå